Anna Lorentzen blev efter den tyske besættelse af Danmark dømt til døden. Hun var medlem af lorentzen som var en paramilitær gruppe under Hippokorpset, som var et dansk hjælpepoliti, der hjalp den tyske besættelsesmagt i 1944 45 Den danske justitsminister benådede Anna Lorentzen meget imod hendes vilje faktisk, fordi hun ville hellere have fulgt sin mand, kollaboratøren Jørgen Lorentzen, i døden. Endte Anna Lorentzen bare på den forkerte side, fordi hun var håbløst forelsket i den her nazist Jørgen Lorentzen, eller traf hun et bevidst valg? Linda Lassen har skrevet en rigtig fin roman, der hedder Anna og Ruth, den nazidømte og fængselspræsten. Og her beskriver hun især, Mødet mellem Anna Lorentzen og fængselspræsten Ruth Vermeeren. Og Ruth Vermeeren, hun har det synspunkt, at mange af de her kvinder, som Anna Lorentzen, jamen de havnede tilfældigvis på den anden side, fordi de nu engang var håbløst forelsket i en nazist eller en i tysk uniform. Det er naturligvis et interessant synspunkt, men på den anden side set kan man også spørge, fritager det, de her kvinder for skyld, og kommer man på den måde ikke let til at gøre, øh, altså simpelthen gøre gerningsmænd eller gerningskvinder til ofre på den her måde. Den, der skriver skriver naturligvis øh, fiktion her, men hun bevæger sig også ud i et område, hvor øh, man ikke altid kan se, hvad der er fiktion og hvad der er øh, historiske fakta. Det bliver ikke helt klart deklareret i foråret eller i bogens efterskrift, og derfor ved vi ikke altid om de citater, der er i bogen, om de tanker og de monologer, om det virkelig er nogen, som Anna Lorentzen, hun selv har haft, eller om det er nogen, som Linda Lassen altså lægger hende i munden simpelthen som et, et fiktivt greb. Det er en rigtig godt stof, Linda Lassen, hun her har fået fat i. Jeg tror ikke, der er så mange, der kender den her historie. Og man ser jo også lidt sagen fra den anden side, altså fra den forkerte side. Det bliver blandt andet skildret, hvordan Anna Lorentzen hun på sine ældre dage bliver meget engageret i socialt hjælpearbejde og hjælper krigsramte børn fra den tredje verden til vores rige del af verden. Hvad der nok ikke er så mange, der ved, det er, at Anna Lorentzen hun frem til sin død i 2007 boede på det danske seniorcenter i Tarp i Sydslesvig. Det er en spændende og uh, autentisk roman, Linda Lassen her har skrevet, og som skønlitteratur og fiktion, der er den absolut anbefalesværdig.